Der er noget, du mangler, men du ved ikke, hvad det er. Du vågner op med følelsen af, at noget er væk. Noget ubeskriveligt, uhåndgribeligt. Ikke en person, ikke en begivenhed, ikke en drøm. Bare fravær. En stilhed, der ikke føles fredelig. En ro, der skurer. En dag, der begynder med tunghed i brystet og uden nogen ydre grund. Du har alt, hvad du burde ønske dig, men alligevel mangler noget. Og det er netop det, der gør det så svært at forstå. For hvordan forklarer man en længsel, man ikke kan navngive? Hvordan søger man efter noget, man aldrig har haft? Carl Jung kaldte det for den kollektive skygge. Det ubevidste tomrum, vi alle bærer, men sjældent erkender. Det er ikke depression. Det er ikke sorg. Det er ikke krise. Det er noget dybere. Et hul i sjælen, skabt ikke af mangel på kærlighed, men af mangel på forbindelse til dig selv. Det er følelsen af, at du er fanget i et liv, du ikke valgte. At du spiller en rolle, som du aldrig skrev. At du sidder i et rum fuld af mennesker og stadig føler dig alene. At dine ord ikke når ud. At dit blik ikke bliver mødt. At du konstant er til stede, men aldrig rigtig der. Og du ved ikke hvorfor. Så du fylder det op med arbejde, med relationer, med sociale medier, med mål, med præstationer, med små tilfredsstillelser. Men tomheden går ikke væk. Den flytter sig bare, lægger sig som en skygge bag alt, du gør, og hvisker, det er ikke nok. Men hvad er det? Hvad er det, du savner? Du tænker, måske er det kærlighed, måske er det mening, måske en spirituel vej, måske en ny version af dig selv. Men det er ingen af delene. Det er alt sammen, og intet. For det, du savner, er ikke noget, du kan finde. Det er noget, du har glemt. Noget, du forlod. Noget, du engang havde tæt på, men som du lærte at ignorere for at passe ind. Den autentiske forbindelse til din kerne. Du mistede den langsomt. Hver gang du sagde ja, når du mente nej. Hver gang du smilede uden at føle. Hver gang du tilpassede dig for ikke at skabe uro. Hver gang du forsøgte at være den, andre havde brug for. Og glemte, hvem du selv var. Og nu sidder du her, voksen, fungerende, velfungerende endda, men med et hul, der ikke lukker sig. En tørst, der ikke slukker. En uro, der ikke kan forklares. Hvis du læser det her og mærker noget i dig snøre sig sammen, hvis du føler, at dette ikke bare er tekst, men en genkendelse, skriv i kommentarerne, jeg mærker tomrummet. For det er ikke bare en følelse, det er en invitation, en åbning, et kald fra det sted i dig, du har forsøgt at glemme. Du tror, du savner noget, men i virkeligheden er du frakoblet, ikke bare fra andre, men fra dig selv. Carl Jung sagde, folk vil gøre alt, uanset hvor absurd, for at undgå at konfrontere deres egen sjæl. Og det er præcis det, du gør. Ikke bevidst, men konstant. Din krop går gennem dagen. Din mund siger ordene. Men din kerne, den er langt væk. Du mærker det i øjeblikke, hvor stilheden rammer. Når du lægger telefonen og pludselig ikke ved, hvad du skal føle. Når du står i spejlet og ikke genkender blikket. Når du sidder sammen med mennesker, du holder af, og alligevel føler dig tom. Du prøver at ryste det af, siger til dig selv, det er bare træthed, stress, livets tempo. Men sandheden er, du har været frakoblet så længe, at du tror, det er normal tilstand. Du længes ikke efter noget konkret. Du længes efter dig selv, efter det sted i dig, hvor du føler mening. Ikke fordi nogen sagde det, men fordi du mærker det. Og her er det farlige. Når vi ikke forstår, hvad vi virkelig savner, begynder vi at jage det i forkerte steder. Vi søger intensitet i stedet for intimitet.
drama i stedet for dybde, stimulation i stedet for stilhed. Du dater nogen og håber, de får tomheden til at forsvinde. Du starter nye projekter, håber at næste milepæl giver følelsen af mening. Du fylder kalenderen, så der ikke er tid til at mærke stilheden, men det kommer altid tilbage. Den følelse, som en skygge, der følger dig, selv når solen skinner, og du begynder at tro, det er dig, der er i stykker. At du bare ikke kan finde ro, at du aldrig bliver tilfreds. Men det er ikke dig, der er forkert. Det er din sjæl, der hvisker, du har glemt mig, og indtil du stopper med at løbe og sætter dig ned i stilheden og bliver der, så vil intet være nok. Ikke relationer, ikke succes, ikke spiritualitet, ikke erkendelse, fordi alt det er udenfor, og du er nødt til at gå ind. Skriv i kommentarerne, jeg er klar til at vende hjem, og mærk ordene, for de er ikke bare ord, de er retning. Og i næste blog vil du se præcist, hvorfor du blev frakoblet, og hvordan du blev lært at erstatte dig selv med overlevelse. Du tror, du er træt, fordi du mangler energi, men du er ikke træt. Du er udmattet af at spille en rolle, som aldrig var din. Det begyndte stadidigt. Måske før du kunne sætte ord på. Du lærte hurtigt, hvad der blev set som god opførsel. Du mærkede, hvilke sider af dig, der blev mødt med varme, og hvilke der blev mødt med stilhed. Og du tilpassede dig, ikke fordi du var falsk, men fordi du ville overleve. Carl Jung sagde, at tilpasning uden autenticitet fører til fremmedgørelse. Og du er fremmed nu. Fremmed i dit eget liv. Fremmed i dit eget nervesystem. Du har bygget en personlighed, der passer ind. Du er den, der lytter. Den, der bærer. Den, der klarer sig. Men bag det hele er der en stemme, du har kvalt. Et ja, der blev sagt, når du ville skrige nej. En version af dig selv, du lukkede ned for, fordi den ikke passede ind i rummet, og du har kaldt det modenhed, du har kaldt det ansvar. Du har kaldt det styrke, men det var afkald på din sårbarhed, på din autenticitet, på din dybde, og nu savner du noget. Men du forstår ikke, at det du savner, er den del af dig, du forlod. Det var der, du begyndte at forveksle kærlighed med præstation. Der du begyndte at tro, at hvis du bare gjorde nok, var nok, præsterede nok, ville nogen endelig se dig. Men du blev set for det, du gjorde, ikke for det, du var. Så du blev ved og ved og ved, punkt indtil det blev normal tilstand. At holde vejret i dine egne relationer. At analysere dine ord, før du taler. At scanne stemninger, for ikke at være for meget. Og længslen du føler i dag, er din sjæl, der spørger, hvornår får jeg lov at vende hjem? Ikke til et hus, ikke til en anden person, men til det sted i dig, hvor du ikke skal redigeres for at være elskelig. Du troede, du havde brug for en ny retning, et nyt mål, en ny relation. Men det eneste, du har brug for, er at give plads til den del af dig, der blev efterladt i et barndomsminde. Et blik, der ikke mødte dit. Et behov, der ikke blev hørt. Et ja, der blev krævet, men aldrig givet frivilligt. Skriv i kommentarerne, jeg vil ikke præstere for kærlighed længere. Og læs det igen, højt, med den stemme, du lærte af 10. For næste blog, der begynder vi at genopbygge. Ikke den version, du lærte at være, men den, du var før verden lærte dig at overleve. Du tror, du skal finde noget nyt, et nyt kald, en ny identitet, et nyt dig. Men i virkeligheden skal du vende tilbage, ikke baglæns, ikke til smerten, men til det sted i dig, der blev efterladt, da du begyndte at tro, at du kun var værdifuld, hvis du var noget for nogen. Du bærer stadig skabelonen for den, du var, før du begyndte
at miste dig selv. Men den er dækket af år med præstation, frygt og indre kontrol. Carl Jung sagde, individuation handler ikke om at blive noget nyt, men om at blive det, du altid har været, men aldrig fik lov at være. Så hvad sker der, når du begynder at lytte, ikke til stemmerne udefra, men indefra? Når du ikke længere spørger, hvad skal jeg være for at blive elsket, men i stedet, hvem er jeg, når jeg ikke længere forsøger? Det er der, noget ændrer sig. Men her er sandheden, du ikke vil høre. At komme hjem til dig selv føles først som tab, ikke som glæde. Fordi alt det, du troede, du var, de masker, de roller, begynder at smuldre. Og det gør ondt. Det gør ondt at give slip på den version af dig, som fik dig igennem. Den version, der bar det hele. Den version, der altid havde styr på det. Den version, alle beundrede, men ingen så bagved. Det er ikke svaghed, når du føler dig tom i den proces. Det er sorg på din sorg over at have levet så længe som en skygge af dig selv. Sorg over at have misforstået, hvad kærlighed egentlig er. Sorg over at opdage, at du har været fysisk til stede i dit eget liv, men emotionelt fraværende, og det kræver mod. Ikke mod til at kæmpe, men mod til at blive. Mod til at mærke. Mod til at høre det, du har lukket ned for dig selv. Skriv i kommentarerne, jeg vil ikke længere være en version af mig selv, som andre har formet. For det er her, transformation begynder. Ikke med et skift i omgivelser, men med et opgør indeni. Og næste blok bliver det sidste. Men det er ikke et punktum, det er en dør. Vil du igennem den, så sig det. Du leder ikke længere. For du begynder at forstå, det du hele tiden har savnet, var aldrig ment som noget, du skulle finde udenfor. Du blev ikke set, ikke hørt, ikke holdt, ikke i den form, hvor du følte dig tryg nok til at eksistere uden forklaring. Og nu som voksen forsøger du stadig at skabe de øjeblikke gennem andre. Du håber, nogen vil komme og give dig det blik, den varme, den bekræftelse, som vil sy dig sammen igen. Men ingen kommer, for det du mangler er ikke noget, nogen kan give dig. Det er det sted i dig, som du aldrig har fået lov til at bebo, Jung skrev. Vi finder ikke os selv ved at søge i det ydre, men ved at tillade mørket i os at blive set. Og det er det, du har gjort her. Du har set mørket, og du har ikke vendt dig væk. Så nu kommer spørgsmålet, du har undgået hele livet. Kan du elske dig selv, selvom ingen lærte dig hvordan? Kan du være blid med den indre stemme, der stadig tror, kærlighed skal fortjenes? Kan du bære dig selv, uden at vente på, at nogen endelig gør det for dig? For det er det, der er tilbage nu. Ikke tomhed, men ansvar. Ikke overlevelse, men tilstedeværelse. Du har stået uden for dig selv i årevis. Nu banker du på døren indefra. Nu er det tid, ikke for en ny version, ikke for helbredelse i klassisk forstand, men for at leve som en helhed. Også når du føler dig knust, så skriv i kommentarerne, jeg er hjemme nu. Og mærk, hvordan det føles. Ikke som sejr, ikke som eufori, men som ro. En stille, dyb ro, fordi noget endelig er faldet på plads. Dig.